Velkommen til Brødre Jul. Det er tirsdag den 2. december. Det er allerede det. Og ja, det er det. Det er tiden at gå stærkt nu. Ja. Så er der 22 dage til fejre. Ja. Så vi har et stramt på det. Ja, vi skal være hurtige, og vi skal... Altså, jeg vil jo sige det første, vi skal have tændt et julelys. Ja, vi glemte julegården. Det er faktisk i første gang. Og det var jo fordi, I distraherede. Den er blank her til. Men det er også nyt. Altså, det er jo sidste år, der tror jeg også, vi glemte det for gang. Ja. Og så glemte vi faktisk noget op, men den kan jo få først. Ja, det var det første. Ja. Vi har en opgave i dag. Ja. Og det Den tager jeg selv. Den tager du selv? Ja. Det var fedt. Hvad er det? Jeg skal fortælle om den mest pinlige julehistorie. Nå. Ja, der har noget med julet at gøre, ikke? Ja, okay. Er det noget pinligt for dig eller for andre? Nej, det er mest mig. Var det dengang, du fik gået på... Ja, hvis man først har fået den på, så er det lidt færdigt. Ja, så er det jo. Ja. Det var en anden historie. Nå. Ja. Til julen, der hører det julefrokost. Ja, det gør det. Og for 2 år siden, der holdt jeg en julefrokost. Og så inviterer vi nogen med, og der var mellembrødjul og DJ-jul. Ja. Og vi. Det vil jeg sige, det var ligesom det, vi skulle prøve. Ja, det gik godt. Og det starter sådan med, at Tony, du sidder med den røde ål i munden. Ja. Og vil af med den. Og finder, så går du ud på toilettet. Nej, jeg gik ikke på toilettet. Nej, du gik ikke på toilettet. Du stillede dig i hvert fald foran døren. Ja. Og så stod du og ventede på, at der var nogen derinde. Men døren var sådan set bare lukket, men han var så fuldt så ikke registreret, at der sådan set ikke var nogen på toilettet. Så han stod sådan set med opkasten i sin egen mund i, jeg ved ikke, kvarter 20 minutter. Ja, og så kommer... Godt kæmpet. Ja, det vil jeg sige. Det så kommer Eva og fortæller ham, at der ikke er nogen derude. Ja. Og så gik det stærkt. Ja, så blev jeg lige nødt til lige at trække på lige til andre. Ja, du skulle lige se, hvad du har fået at spise i løbet af aftenen. Ja, det var så kun noget. Det var så et udkast af menuen. Ja, det vil jeg sige. Det er voldsomt udkast. Senere på aftenen vælter DJ Jul. Altså ham nede i hjørnet her. Lige præcis. Det er derfor, han går med hat. Jeg synes, vi skal have et billede af DJ. Nej, det skal vi. Mens han stadig står op, for det er jeg ikke vant til at sige så længe. Han har faktisk ikke haft den af siden. Nej. I tilfælde af, at der... Vælger han, der skal danse omkring juletræet, tror jeg. Ja. Man brager med fuld hammer ind i det i sin store brænder. Og lægger sig med juletræer i hele lortet over kakker. Det kan jeg ikke huske noget om. Nej, men det kan jeg. Så det var en lille julehistorie, der har lidt med julen at gøre, tænker jeg. Ja, det må man sige. Ja, det må man sige. Så. Hvad går det i dag? Hvad? Hvad skal vi have? Vi skal prøve. Vi har fået fat i den her. Det er simpelthen det nye sort. Det er det nye sort. Ja. Den der har været umuligt at skaffe sådan til, for der er usolgt. Men vi har lykkedes at få fat i pladsen. Og hvad er det? Nissepis. Men det er jo ikke det, der står. Nej. Det er jo fordi, vi skal... Der står nisse censureret. Ja. Men det er håndlavet solbærlikør. Ja. Hvis den er håndlavet, så skal jeg ikke smage. Stjerne, anus og kanel og ingefær. Der står faktisk ikke håndlavet, der står håndholdt. Men sådan er det. Den skal vi prøve det her. Ja, det skal vi jo lige have. Vi skal... Ja. Så kan jeg jo godt lige blande mig. Ja, det kan du godt. Du har altid været en blandemaskine. Ja, det må jeg sige. Prøv jeg skal ikke. Du skal. Jeg skal. Det er også, jeg synes lidt, det er min opgave. Altså, jeg synes faktisk... Det havde jeg ikke skænket en tanke. Skal vi dufte til den? Ja, prøv lige at dufte til den, og så bliver det over. Den dufter fandme godt. Ja, det er sådan lidt... Prøv lige at dufte. Det er sådan ribena. Det er det. Nissepis? Ja, det kunne det sagtens være. Hvis det lugter som, når nisser de pisser nu, så kan jeg love dig for. Så skal vi have direkte fra halen af, det kan jeg komme til dig. Så skal hvis du forstår sådan en lille en. Ja. Men altså, det er jo... Den er også rød jo. Ja. Og den er tyk. Den er... Det ser hun også. Og lang. Det er bare sådan en lille 4 cm fætter, vi får her. Ja. Hvor mange procent er sådan en lort? 18,1. Så det er en af de mildere i rækken. Så det er en lille diskret en. Se, nu ligger jeg den kvikke observatør nok mærke til, at det er forholdsvis nemt, der hænger op lige nu. Men senere, så kan det være, at flaskerne lige bliver lidt mere livlige. Ja, har vi snakket om at få lavet en tagrende for at tage det værste sø, der har ud over. Kan vi få en... Skal vi lige have... Ved du hvad? Skal vi ikke gøre ligesom sidst? Vi skal jo have fat i ham der... Ja, ham der. Så kan han måske lige være runner for vores DJ. Ja. Kunne vi få ski? Ja. På banen. Skal vi ikke lige give ham en hånd? Jeg vil få ski på banen. Sådan der. Nu skal vi også passe på, at det ikke stiger ham til hovedet. Kunne du selv tænke dig at stige an på den her smagsprøve? Det vil han gerne smage. Den er også Vi har kun hyggelige ting her. Ja, det ved vi jo i virkeligheden ikke. Nej, jeg tror ikke, den er... Hvem er den sidste til? Er det til... Det er til Johnny. Det er kongen. Det er kongen. Det er også meget ud til kongen. Hvis du gider. Ja. Men jeg har smurt det, og jeg var lige ved at sutte. Du må godt sutte på fingeren. Må godt? Ja. Den kan vi godt glæde os til, den her. Nå. Jamen,
Lad os smage på det. Ja, ja, ja. Godt. Glædelig jul. Glædelig jul. Godt. Det smager bare som koncentreret ribena. Vi mangler jo sådan set bare risalamande. Ja, kunne man faktisk godt. Det kunne man godt bruge. Den giver ikke første. Nej, det gør den ikke. Det gør den ikke. Det vil sige, det er en anden plads. Ja, det kan jo næsten ikke. Ja, jeg synes også, vi nærmer os en solid andenplads på den her. Ja. Der er meget kirsebær i. Ja. Og jeg er soda. Og så soda. Ja, men det smager faktisk som kirsebærsauce. Det vil jeg give dig. Fordi jeg faktisk kirsebær, der har stået i solen, derfor bliver det soda. Ja, Nå, okay. det ved jeg jo. Ja, det er selvfølgelig. Ja. Det har stået længe siden. Hvad har vi ellers? Så har vi, at Stig har jo igen et lille spørgsmål til os, som vi skal slutte for. Til juni. Er den på banen igen? Kommer Kommer du her ikke? Ja, men vi snakkede jo om risalamande i går, Ja, det gjorde den. og I har lige nævnt risalamande, fordi det kan gå til risalamande, og Ja, det jeg kan. er meget enig. Ja. Så jeg tænker, at vi fortsætter lidt med risalamande. Et spørgsmål mere om risalamande, så jeg håber, jeg læste op Det vil til i sige, går. for 2 portioner. Jeg øvede mig på risalamande. Det kan jeg gøre. Ja, fordi jeg har tænkt mig at spørge jer, hvilket oprindelsesland har risalamande, og eventuelt hvor i det land det kommer fra. Altså lokalt kommer risalamande fra. Ja. Hallo. Ja. Den er ikke svært. Jamen, jeg tænker, når man siger alamande, så er man jo over i La France. Le revers de clair. Det er vi fik til stad. Nå, Jeg ved det ikke, men det kunne det godt være. Det kan godt være. Det er det sikkert ikke. Det kan Nej, også det er det være. ikke. Altså, det kunne også være. I Danmark har vi spist meget brød før. Ja. Vi har faktisk ikke spist andet. Men det kunne faktisk også godt. Det kunne godt være en dansk ovn. Det kunne godt. Ja. Kunne godt. Fordi jeg har aldrig set det andre steder. Jeg har lige været på ude. Jeg har engang med Ribe. Jeg siger, det kommer fra Sønderjylland. Ja. Lad os holde fast i det. Ja. Det, Fordi det er sådan lidt, det er tæt på Frankrig, Ja. nok til de kan få accenten, og så alligevel ikke. jeg er også på dansk. Jeg siger Sønderjylland. Du siger fra. Jeg siger Sønderjylland. Hvad laver du? Sønderjylland på Danmark. Okay. Det er dansk. Så du er lokal. Har du et lokalt sted i Danmark, du gætter på? Ja, det kunne jo godt være. Cirka Nu er vi 20 jo på minutter Lolland fra jo det, også, og jeg tænker, det kunne godt være lollandsk. Ja. Men jeg tvivler på, det er lollandsk. Så er det nok mere omkring det. Altså, jeg holder på Lolland. Altså, du er god til at være tæt på, Ja. men du rammer den ikke lige i halen, som man siger. Nej, det gør jeg ikke. Den er fra Danmark. Sådan er Det det. var det. Fuldstændig ret. Ja. Franskmænd aner ikke, hvad det er, men det lyder meget fransk. Men har måske også lidt med Frankrig at gøre. Det forlyder, at det er en fransk kok, som arbejdede på D'Angleterre, der har opfundet det der. Ja. Nå. Det kan jeg godt. Det er det er jo København. faktisk Kong Nytorv, ikke? Men jeg tror ikke på det. Han har rejst her igen. Det kan kun være kommet igennem. Han kommer ned fra Gæsser, ja, den vej over, eller Rødby, ikke også? Den vej. Men det giver jo en eller anden form for sejrshot. Ja, så jeg synes jo, det er jo Du får nissemand. strafshot. Det skal han så. Ja, Det var længst fra. Ja. Ja, det var Men det synes jeg jo faktisk også, at altså, vi Jeg henter giver lige- det Så har du altså ikke prøvet at køre bil til København. med risalamande på bagsiden. Det kan godt være, at vi skal leve med alle. Nej, Nej, det kører. det kan også være, at vi bare skal tømme pladsen. Ja. Jeg kan mærke allerede nu, at det her er en dårlig idé. Jeg synes jo før, jeg har hørt, at du har mange dårlige idéer. Ja, Det er også fordi, vi sidder og drikker sammen. det hele startede tilbage for lige omkring 4 år siden, hvor jeg tog til Rome. Ja, det er ikke meget højt. Ja. Så, Ja. men Skål! Men, skål. så synes jeg da også, at Og tak. Skal vi sige tak for nu så? ja, Det kan vi godt. Vi vil lige tage det, og så skal vi runde af og... ja. Og husk det. Glædelig jul. Det smager godt. Vi skal lige... Rundt af. Det var jo en anden, der... Vi mangler den trumliv. Der var det. Det er fedt, at timing bare er der hver gang. Ja, det vil jeg sige, når vi siger, at den har en anden plads, og så skal man lige... Og det er fedt. Jeg tror, Ja, det er det. Der kom der Hvor er det? det. Ja. Ja. Skal vi Nå. følge med i morgen? Og så ses vi Vi i skal morgen. vi. Ja, det skal vi. Følg Mål Jul. Del os. Og følg os Ja. på Facebook og Instagram, og hvor du ellers kommer op med. Jamen, vi kommer i hvert fald op på Facebook. Og der kommer jo mange Ja, opskrifter. YouTube også. Den Løber det, går ikke? 5 sekunder. Jo, Vi er to, der Så kan jo dele det, hvor de vil. Det er jo bare en link. Ja. Så det kan jo også deles via alle mulige andre. det er rigtigt. Men altså, det var fedt at få det med. Det skal vi. Jamen, Altså, farvel. tak for nu. Ses i morgen. Venstre. Sneen falder i et yndigt land. Det er juledag.
For nu er det jul. Nu er det jul. Nu er det jul. Nu er det endelig jul. Pakker ligger i en gavesæk. Dem skal børnene have. Gløgg med kleiner og lidt juleskæg hører til i dag. Julestressen den er langt forbi. I dag er hjerternes fest.